Træklatterspecialet på friluftsvejlederuddannelsen på Københavns Universitet lægger vi vægt på altid at være længst fremme i forhold til træklatternormer herhjemme. Derfor får du også eksamen på højeste niveau for rekreativ træklatring i Danmark. Du bliver træklatterinstruktør under Dansk Træklatterforening og vejleder i avancerede klatreaktiviteter med eksamen fra Københavns Universitet. På vejlederniveauet eksamineres du blandt andet i 7 forskellige redninger. Du får bevis på, at du kan stå for overnatning af træer, høje rebbaner, kæmpegynger, rappellebaner, rebstigebaner og kakao i trætoppene. Det er en fast bestanddel af specialet, at man underviser kursister i et 2-ugers forløb under SSP København. Og jeg som vejleder er med på sidelinjen under hele forløbet. Her bliver du for alvor klædt på til selv at stå for klatrekurser efter en studie. Så hvis du gerne vil nå et rigtig højt niveau og dermed sørge for, at du kan håndtere de situationer, der kan opstå i forbindelse med træklatreaktiviteter, skal du vælge en friluftsvejlederuddannelse med speciale i træklatring fra Københavns Universitet.